ikke? Hvad vi hopper først? Ja. Det er jo ikke ligegyldigt, hvem man har det fællesskab med. Altså, jeg har for eksempel kun den slags fællesskab sammen med Sanne. Jeg tror egentlig, det er fordi, at vi ikke føler nogen form for konkurrence imellem os. Altså, vi lader vores pladeselskaber om at konkurrere. Det er sådan et princip. Jeg kan ikke dyrke sport i musikken på den måde. Du kan heller ikke konkurrere med musik, altså. Det må være publikum, der afgør det, og så må du lade alle koncernlederne sidde og slås. Okay. Okay? Okay. 3, 2, 1. I nogle situationer, ikke, der er man da Anders andet 5 år, ikke, og i andre situationer, der er man et par 20, ikke, og så i nogle situationer, ikke, hvis man virkelig skal tage sig sammen, ikke, så har man den alder, man har. Ikke? Jeg føler ikke, at... Jeg føler mig ikke gammel. Jeg føler mig som den person, jeg altid har været. Og så kan jeg så mærke en gang imellem, at de erfaringer, jeg har gjort, har givet mig en vis sikkerhed, som jeg så kan hive frem en gang imellem, hvis det er nødvendigt. Ikke? Kan vi ikke også få en over på den anden side her til at hjælpe Annes brystplads? Okay, godt. Sex og rock and wrong roll, prøv at se. Vaniljekiks og kaffe uden sukker og lidt fløde kun. Og make-up i hovedet. Og helt lige skilning. Det er bare så god. Say you love me. That song you wrote at your first comeback, I really liked it. I love you. Oh, I love him.